Så. Er du tid til en ny test? Vi skal teste. Rockstar. En ny Rockstar. Som jeg aldrig har set før. Det kommer i anledning af Valentine. Så jeg tænker, skal vi prøve den? Lad os prøve den. Okay, det lugter af... Det ligner sådan noget sommerspyr, det. Lad os smage. Den smager helt specielt af noget. Og den smager faktisk meget. Hvad hedder den? En snært af den blå bøn. En snært af den. Det smager ligesom... Lidt ligesom sommerspyr-agtigt. Det smager sådan pære-æbel. Energidrik. Og der er en ny en, jeg skal prøve at teste. Ja, der står også Green Apple. Hold kæft, man. Så... Det er fedt. Der kommer en ny en, jeg skal teste. Og gå ind og se nogle af mine andre videoer. Jeg lige lavede en video om Ellen Colonia Marines. Gå ind og tjek den. Den er fed nok. En video, en unboxing video. Kære den. Hey.